hvad sker der? Jamen, der sker jo meget. Heidi og andre der sker jo meget. Ja. Jeg forstår ikke, hvorfor Heidi ikke er ved arbejde. Det, du siger til Heidi, det er, se at komme i arbejde. Ja. Sammen. Ja, okay. Nej, men se at komme i arbejde. Ja, okay.